Hej og velkommen til Online Fiskeri. I dag skulle vi gerne prøve at vise jer et par tips og tricks her. Stadigvæk vinter, og vi skal prøve at snakke lidt farver. Farver er rigtig vigtige her om vinteren. Lyse farver, hvide farver. Det sjove er jo, at når så et dyr det bliver fanget i isen, og det dør, det falder til bunds, så typisk være hvidt, når det ligger på den her mørk bund. Så hvide farver er rigtig gode farver. En anden ting, som er rigtig god om vinteren, vi ved altid virker, det er sådan noget som rød. Fiskene kommer i gydedragt, de begynder at tænke på, at nu skal de til at danne rogn, som tænker sig. Hannerne bliver mere territoriske over for de her hunder. Hvem kan få lov til at befrugte de her æg? Og så vil vi se, at hanfisken danner krog, og de bliver mere mørke, og de bliver mere røde. Og ud fra den viden af, jamen, så en af de ting, vi har succes med, det er for eksempel Fætters Pico Piper i en sort-rød. Plejer at være rigtig god her om vinteren. Vi har her en wave spoon, se, i en hvid og med en lille smule lyserød på. Meget god farve her om vinteren. Går godt i vandet i alle dybderne. Vi har her en ice spoon, som plejer at virke rigtig godt for os. Den er i hvid og rød også. Rigtig gode vinterfarver. 3,5 gram, så den er også nem at kaste med. Vi har en flathead, som er en spoon, der går meget højt i vandet og daler meget langsomt. Så den tager lang tid om at få ned i dybden, men hvis du ser fisk i overfladen, eller du vil fiske meget langsomt. Tempoet plejer ofte at have betydning her om vinteren, og fisken ønsker ikke at jage i højt tempo, så en avn, der kan gå meget langsomt, og her kommer flatheaden ind. Det er en avn, der kan køres rigtig langsomt igennem vandet. Så har Fætter lavet sin egen favorit. Vi har vores gejerblink her, og den har Fætter lavet i en stærk rød farve med sort rundt om. Lidt ligesom hans elskede Pico. Og så har den fået den hvide bagside. Virkelig nogle gode vinterfarver. Vi har samlet det bedste af det bedste i et blink til om vinteren. Og det er et blink, der kan fiskes i mange dybder og i mange tempoer, fordi den har en rigtig god gang. Hvis I vil være sikker på at fange alle de her små tips og tricks, der vil komme en del af dem på min YouTube-kanal, som hedder Jesper. Og hvis I ikke kan finde den under Jesper, så kan I skrive Jesper mellemrum Put and Take, og så kommer I helt sikkert ind på. En anden mulighed er at gå ind på vores Facebook-gruppe. Den hedder så Put and Take Fiskeri, Tips og Tricks. Og vi prøver at lave et eller andet på video derovre eller herovre, hvor I kan se, hvordan den ser ud og finde den derinde. Det er en lukket gruppe, som man skal være medlem for at kunne følge med i alle de gode tips og tricks og hvad der sker ude i søerne.